Au. Hvis vi gerne vil have flere tickets, så kan vi gøre det ved at quotas. Help! Help! Men hvis vi gerne vil have noget meget hurtigt, og vi gerne have hurtige tickets. Hvad siger du? Okay, undskyld. Ja, det tænkte jeg nok. Den er der, tut. Okay, stop. Ja, det tænkte jeg nok. Den der telefon, der ringer, den overstimulerer mig en lille smule. Vi skal afsted. You know what? They were right. They say gay men are the biggest women haters. Certified women hater. No, no, you please. Hate crime. Hate crime. Det er en hate crime. Hate crime. I'm a straight white man. I can do what I want. No, it's a hate. Okay, så Max. All in. Jeg gætter på Faruk. Kom nu, Faruk. Nej. Yes. Easy. Famima. Okay. Jab in og en fjerde. Kom nu, Jab in. Jab in. Yes. Sådan. Okay, så det er andet spillet. Hvad er der ellers? Der er Blackjack, som Anton er i gang med at tabe. Jeg vil gerne spille Blackjack. Shut up. Bet på Jarl her, så vi kan lige så godt bruge den her. Yeah, use the overcharge. Okay, I get it. Ej, det er allerede Ja, bedre. Er I klar? No. Anton, brug overchargen. Rolig. Godt. Jeg bare klikke den ind. Sådan der. Det bliver bare ved. Prøv lige at vente, den var på 7.000 før, nu er den tilbage på 3.000. Don't worry, vi skal bare lige klikke knappen. Sådan der. Ja. Yes. Sådan der. Okay, og så And then you click. Jeg har den der enter Ja. to the keypad. sådan, Yeah! så beder vi på Jarl, fordi det skal vi. Jarl! Nej, det er allerede bedre på. Jarl! Easy. Vi tjente faktisk på det. What? Damn. I'm out of debt, baby! Woo! Okay. Ej. Anton, lad mig spille lidt Blackjack. Jeg er om på den anden Der er på den anden side af bordet. Der er på den anden side. Der er også på den anden side. Okay. Det er så rigged, det her. Det er så lortet rigged. Det er rigtigt. Jamen for helvede. Skyd Armstrong. Shoot! Forstå, at det her, det var et nødvendigt sacrifice. Jeg skal ikke høre noget, Brock. Vi skal nok give dig din mund tilbage, Ansvart. Det er det første, vi gør. Ja. Om vi har nogle krop, det er, vi kan bære rundt. Jeg gider ikke mere. Ansvart? Har vi så fået penge igen? Ansvart, er der ikke noget, du gerne vil spille? Russisk roulette. Mikrofonen. While active, increase profit nearby by singing. Ja. Jeg har aktiveret den, så nu holder jeg et stykke tid. Okay, hvad better vi på? Spin the wheel! Lille Peter Don't stop, make it rock. Teacher, blow my speakers up tonight. I'ma fight till you see the sun. Bro, you suck. Don't stop, make it rock. Anybody wanna talk? Oh, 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 oh. Don't stop.
Jeg er røvuheldig, sorry. Jeg har Wait, where's tabt, the bat? Where's the emergency bat? altså jeg har tabt blackjack på 18 plus selv 3 gange i streg. Kritisk. Who the fuck? I'm so sorry. Au! 270! Okay, Au! jeg tror godt, jeg ved, hvad min fejl er. Undskyld, jeg spiller for mange penge. Det er derfor. Men om jeg ikke skal have dig med til Vegas, Anton. Nej. Nok helt. Men det kan være, at vi skal sige, at vi bare... Anton! I'm so sorry. Det kan være, at vi skal sige, at vi skal spille på at man kun beder minimum eller sådan noget, fordi det går skidt. Det går. Det gik. Det er ikke sjovt. Prøv her, jeg lavede ikke andet end at spille på minimum. I'm so sorry, jeg bedte 300. Du skal bare helt tæt på, så bruge dem. Sådan. Sådan der. Hvad for en? Er det Erlof? Sådan der. Bet max, begge max. Så, bet max. Må jeg bette? Jeg har bettet max, så jeg gør det. Nej, det har du ikke. Du har ikke bet max. Jo, jeg har, der står max 1000. Nå, sådan der. Okay, jeg har den. Vi kan ikke bet mere end det. Okay, det er kun fint. et på. Godt, så Okay. vi better på Jarl. Klar. Nej, Jarl! Det blev Jarl! Okay, vi better maximum igen. Jeg har hold set klar. Okay, godt. Det bliver Jabin i dag. Du skal se et billede. Ja, jeg prøver, men jeg skal Kom så, Jabin. Nej! Okay. Erlaf. Vi kan bette 1200. Kom nu, Erlaf. Pis. Jeg tror, du skal bruge den lidt før, Emil. Den når han ikke. får det tilbage. Han får pengene tilbage hver Okay, gang. Farouk. Trust. Kom nu, Farouk. Ja! Det blev Farouk. Okay. Okay, i dag er vores dag, gutterne. Hvor får vi? Det er kamera igen. Camera! Endnu et kamera. Okay, jeg står klar til sådan bedre. Jeg ved ikke flere kameraer. Hvad er det? Start det bare. De her folk, de skal gå væk. Det er mig, der skal spille. No! It was right in the end! How dare you! Yes! Kom så. Hvad får vi? Yes. Jeg tror, jeg har cursed. Jeg har ikke vundet noget i 1000 år. Selv den her. Spil igen. Yes! Det lyder som I know that's right. Gange 5. Gør minimum så. Okay, det er jo ikke alle, der Nej, jeg tror, jeg har cursed, Emil. Jeg har ikke... Jeg satte den på sort over på prøv lige rouletten. at se. sidste runde. Ja, gange 2. Jeg satte den på sort over på rouletten, og 6 gange i streg blev den rød. 6 gange i streg. Hit it! Blackjack. No! Blackjack. Ah! Blackjack. Jamen for helvede. Blackjack. For satan. Blackjack. Det er ikke... Måske skal du ikke... Måske skal du ikke... What? What the fuck is this? What the fuck is this? Anton, kom herover. Ja. Anton, kom herover og se det her lort. Prøv at se min blackjack-hånd. Det er da meget godt. What the fuck?
Nu vinder jeg. Oh. Vi fik penge fordi... Get fucked. Shit. Kom nu. Yes! Hvad er det, du stort fedt? Okay. Nu fik... Wow. Damn. Hvad? Sir? Roulette. Kom nu. Jeg skal gøre med at bare køre meget mere minimum. Det er sådan en taber, tænker jeg altså. Ja, men jeg var også 12.000 nede på et tidspunkt. Altså sådan, jeg skal også lige kunne styre det. Og det kan jeg ikke, det der problem med, for jeg taber, og så bliver jeg bare højere for at få det igen. Jeg gratis til all in. Må jeg få den for... Nej, okay, jeg kan ikke styre det. Jeg skulle lige til at sige, jeg skal bare spille minimum i dag. En enkelt Jeg skulle til at sige, det free var all min in. mystery box. Må jeg bruge Men den? du skal tage den, Emma. Du fortjener den. Det var min mystery box. Det er noget, du skal bruge på. Action. Hold on. It's my new favorite game. Slap af. Slap af. Slap af. Jeg ville dø, hvis vi tog til Las Vegas i virkeligheden. Jeg ville slet ikke. Du sætter på en blackjack, eller? Vi kunne også køre roulette. Roulette? Ja, altså på 50-50. Men vad det var då? I guess, hvis den er der. Ligner ikke, den er der. Hvad vil du så køre den på? Du kører den på mig, Emil, her. Så kan vi køre. Blackjack. Hun ikke Jasper gør det. Nej. Let me have this. Okay. Hvis du ikke vinder på den her. Den er ellers... Blackjack. Så... Ja, er du klar? Blackjack. Skal vi holde? Ja tak! Godt arbejde, Anton. Er det imod? Emma? Ja, der er Emma. Jeg kunne bare ikke få lov at satse noget. Which is Antwoord, weird. nu gør du ligesom mig. Gå væk fra blackjack-bordet. Det er ikke mig. Gå væk fra blackjack-bordet. Ansvar, det er dig. Altså, det er dig, der står, du har minus 5.000. Shit. Du gør ligesom mig. Du... Anton vandt sygt mange penge, nu er de... Nej, jeg ved ikke, hvad I snakker om. Altså, tag en pause. Tag en fucking Emil, hent battet. Blackjack. Jeg kan ikke satse mere. Hvor mange gange har du tjent meget på blackjack? Mange gange. Hvor mange gange har du gjort det, eller hvor mange gange har du tabt mange penge på Ja, blackjack? det ved jeg ikke. Nej, se, sjovt, man kan ikke huske, hvor mange gange man har tabt på blackjack, men man kan altså huske, hvor mange gange man har vundet. Du, ved du hvad, du er bare en hater. Tag ballet, skynd dig. Jamen, jeg kan ikke se, hvor det er. Ah! No! Help! Help, jeg bliver straffet for at være en teamplayer. Det Jeg bliver straffet for at være en teamplayer. Du er ikke en teamplayer. Help! My It's hard-earned your money fault that every we time. Help me! It's your fault we lost. No! Ah. Put me down! No. No, we're not putting you down. The only way of putting you down is the ground. Which we will be very soon. Nå, lad os se her. Det ved jeg ikke, hvad I snakker om. Oh, Jeg ved ikke, hvad I snakker om. blackjack er cursed. Blackjack er virkelig fucking cursed.